46. 46. U disco. På diskotek. Je li mjesto slobodno? Er den her plads fri? Mogu li sjesti do vas? Må jeg sætte mig ved jer? Rado. Gerne. Kako vam se sviđa glazba? Hvad synes du om musikken? Malo preglasna. Lidt for høj. Ali band svira sasvim dobro. Men bandet spiller meget godt. Jeste li često ovdje? Er du tit her? Ne, ovo je prvi put. Nej, det er første gang. Ja još nikada nisam bila ovdje. Jeg har aldrig været her før. Plešete li? Danser du? Možda kasnije. Måske senere. Ne znam tako dobro plesati. Jeg er ikke så god til at danse. To je sasvim jednostavno. Det er meget nemt. Pokazat ću vam. Lad mig vise dig det. Ne, radije neki drugi put. Nej, heller en anden gang. Čekate li nekoga? Venter du på nogen? Da, mojeg prijatelja. Ja, min kæreste. Enoga tamo iza dolazi. Der kommer han.